Hej alle sammen. Jeg har simpelthen tænkt mig nu at begynde at vlogge. Og jeg har tænkt mig at prøve at lave en vlog hver eneste uge, hvor I kan få lov til at følge med i Nannas og mit liv, vores hverdag. Der kommer en video op hver eneste uge, tænker jeg. Prøv at se, om jeg kan finde et eller andet spændende at vlogge om. Ellers får I også lov til at bare se de helt almindelige dagligdags trummerummer. I dag, der har jeg været på tur med Ejla. Vi var derude og købe noget nyt. Vi er ude og købe et stativ til af det her kamera, som jeg står med lige nu. Så det rent faktisk, jeg kan holde det ordentligt, i stedet for at det er sådan noget cramped noget med armen, der ikke helt kan komme til. Så nu kan jeg faktisk holde den rigtigt og holde en god afstand, så I kan se, hvad der sker. Så lige får I lov til at se her lige om lidt ved vores lille tur afsted. Vi har lavet noget magi. Vi har lavet lidt sjov og lidt hygge. Ejla, hun var ikke helt overbevist om, at jeg kunne trylle. Men det fik jeg hende nok overbevist om, at jeg godt kunne. Hvis I har nogle gode idéer til, hvad det er, at jeg godt kunne tænke jer at se, om det er en event, der foregår i landet, eller hvad end det kunne være, så smid ind i som en kommentar hernede. Så tager jeg det op, og så laver jeg måske en vlog over det. Og ellers så er det bare en følge den anden som mit liv, vores hverdag, med en ny video hver uge. Ugedag, ved jeg ikke. Det tager vi derfra. Men værsgo, her får I lov til at se den video, som Ejla og jeg har været ude og lave i dag. Ejla? Ja? Vi skal til at trylle. Mm. Tror du på, at vi kan trylle? Ja. Hvad er det, vi skal? Vi skal over til Føtex. Vi skal til Føtex, og hvor er vi henne lige nu? Vi er i Lidl. Vi er nemlig i Lidl, jeg kan lige bare vise det. Her ser vi så her. Vi er i Lidl. Og nu har vi faktisk tænkt os bare at sige swoop til du, og så tryller vi også hen til Føtex med det samme. Vi gør sådan her, og så... Også prøv at se, og så gør vi sådan her. Wow! Så er vi simpelthen fremme. Nej. Vi er i Føtex nu, Ejla. Det tror jeg ikke. Hvor er vi så? Prøv at kigge. Det er jo Rema 1000. Ja. Det er jo helt forkert. Okay, lad mig prøve. Kan du trylle os hen til Føtex? Ja. 3, 2, 1 nu! Wow! Hvordan gjorde du det? Det er bare magi. Er det magi? Ja. Så du simpelthen bare trylle os hen til Føtex nu? Ja. Hvad skal vi i Føtex? Vi skal ind og købe noget, tror jeg. Hvad skal vi ind og have, synes du? En chokoladebolle? Ja. Det kunne godt være, at vi skulle have en chokoladebolle. Ja! Yeah. Så lad os med at få en chokoladebolle, og ved du hvad, jeg har faktisk en idé. Mm. Jeg kan faktisk trylle os hjem. Så lad os prøve. Skal jeg prøve, skal jeg vise dig, hvordan jeg gør det? Ja. Yeah. Er du klar? Ja. Gør sådan her. Og så kom vi simpelthen hjem, Ejla. Ja. Yeah. Det var en dejlig tur, vi var på, synes jeg. Ja. Yeah. Kunne du også godt lide det? Ja, det var noget af... Men, det var noget af en flyvetur, vi fik. Men Ejla, hvad er der på dit hoved? Jeg tror, der er en edderkop. Se! Vi har ude. Jeg har lige fundet mig en ny ven. Den sad oven på vores bil, så jeg fandt lige... Fandt bare oven på bilen. Ja. Du mens ude at flyve, så tog du den lige med på turen. En lille edderkop. Ja. Mega sej. Ejla, kan du sige pænt farvel så? Farvel. Farvel. Jeg sætter den her op på mit værelse med den anden edderkop, der havde. Det er godt. Vi ses. Vi ses.